Jeg ved godt, hvad I alle sammen derude tænker. Crouch, der er no way, at du har fundet på endnu en banger food draft challenge idé. Nej, der er no way, fordi jeg har fundet på en idé, jeg ved sgu ikke, om den er banger. Måske er den faktisk bare ret kedelig. Hvorfor fanden var det egentlig min intro? Jeg sælger ikke min video godt, det gør jeg virkelig ikke. Please ikke, det er ikke klik væk. Ikke klik væk, okay? Jeg ved godt, jeg siger, at det ikke var en banger idé. Det er en banger idé. Bliv på videoen, fordi mine damer her, som I kan se her, skal vi lave en draft, og jeg læser rigtigt på titlen. Oh my god. Jeg må ikke vælge en spiller fra det samme land to gange. What? Jeg tror faktisk, det bliver en stor udfordring, så ja, skal vi bare komme direkte i gang med det. Vi laver en draft, og lad os se, om vi den her gang kan komme videre fra første runde. Den prøver jeg, nej, jeg røg ud i første runde sådan 4-1 eller sådan noget, så sidder jeg og brokker mig over den i modstander, og sådan bedre end mig eller sådan noget shit, men anyways, vi kører. Lad os se, vi tager, hvad tager vi? Ja, hvad fanden tager vi her? Jeg tror, vi kører med den her 4-3-3 balance, den kan jeg faktisk godt lide, den formation. Nu er det nemlig virkelig, virkelig spændende, fordi Det er altså fire store lande, vi har her. Det er England, Holland, Italien og Frankrig. Og det er sådan et, hvad fanden vil man? Altså, jeg tror næsten, det er lige før jeg går med Van Dijk. Bare fordi, det er nok Holland, jeg mindst vil have en anden spiller fra. Så alligevel, den er svær. Den er allerede svær, dude. Vi går sgu med Big Birch. Big Birch, det gør vi. Og så lad os bare køre nedefra og op. Så vi tager en keeper. Donnarumma som målmand fra Italien er faktisk ikke dumt. For der er nok ikke mange bedre italienske spillere at få, er der ikke lidt det? Udover Icons, honestly, jeg kender ikke spillet nok til at overhovedet vide det. Så er der sikkert nogen derude, der sidder og tænker, Kraus, hvad fanden er du gang i? Ja, yeah. Det ved jeg heller ikke selv mange gange, to be honest. Joe Gomez, den der foot freeze, er faktisk ikke så dum, men igen, så bruger vi også bare en engelsk spiller på det. Det ved jeg sgu ikke, om vi har lyst til, men måske kan vi blive nødt til det. Skriner jeg er heller ikke så dum. Jeg tror vi går med en Gomez, egentlig bare for at få kemien. Så har vi så allerede tre ret store lande udelukket. Det er faktisk lidt skidt. Cancelo på venstrebakken. Den er så ikke dårlig. Jeg ved godt, det er Portugal, så vi kan ikke få sådan en som Ronaldo eller Eusebio, men det må vi gå med. Højrebakken her. Og der kan vi tage den der Daniel Alves der. Oh my god, food birthday. 5 star. Altså, det er jo lige før, man har lyst til at gøre det, er det ikke? Altså, det er så bruger du så Brasilien, bro. Så har vi allerede brugt Brasilien, og så kan vi ikke få sådan en som Pelé og R9. Fordi det får vi jo helt sikkert i draften anyways, men altså, vi kan i hvert fald ikke tage Trent. Det er lidt irriterende, fordi han har også været perfekt, men jeg tror, ved du hvad, vi går sgu med Daniel Alves. Vi gør det, så er det Brasilien, der er taget os nu. Ja, vi er allerede ved at løbe tør for store lande. Den der Marcos Llorente er ikke dum, Roy Keane heller ikke. Jeg tror jeg vælger at gå med en Roy Keane. Egentlig mest bare fordi så får vi et land ind, som vi nok ikke får så mange andre spillere fra anyway. Så Irland i hvert fald udelukket, kan man sige. Og her, hvad har vi her? Nej, Allan kan vi ikke engang få. Han er fra Brasilien, der har vi Daniel Alves. Fuck, hvor nederen. Jeg tror jeg vælger at gå med ham her, nordmand, så som er en nordmand. Jo, jeg beklager, at jeg afbryder videoen med det hele her, men jeg skal lige hurtigt bruge bare lige et minut på at fortælle om den fantastiske sponsor, der er Eneba.com, mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her. Som jeg har vist nogle gange før, så er Eneba.com en hjemmeside, hvor I egentlig literally kan købe ting til alle mulige spil. I kan bare se her, forskellige spil her, både til, om det er til Xbox, PSN, Nintendo, selv til altså computeren, til Steam osv. I kan finde det hele her. Det jeg personligt plejer at gøre, for eksempel nu her, mit PlayStation Network, plus PSN Plus, hvad fanden det hedder, udløber her om et par uger, tror jeg faktisk det gør. Så går I ind her, PS Plus Memberships. Den her 12 måneders medlemskab koster 56 euro. Man kan lige hurtigt lave den her, 56 euro. Det er 417 kroner. Hvis du køber det til fuld pris ind hos PlayStation, altså PlayStation Store, så koster det 450 kroner. Så du sparer 30 kroner. Er det meget? Ikke nødvendigvis. Er det penge at spare? Ja, det er penge at spare. Og det samme kan I gøre med for eksempel sådan noget som hvis vi lige finder den en gang her, gift cards, PlayStation Network gift cards. Igen her, 400 kroner kan du fylde din wallet op med for 52 euro, som sjovt nok er, jeg tror det er sådan 380 kroner ish, eller noget i den stil. Så I kan godt se, jo mere man køber, jamen jo flere penge sparer man faktisk bare. Det er skide genialt. Igen, det er der, jeg literally altid køber mine 4 points, det er der, jeg køber min PlayStation, igen, PlayStation Plus osv. Det er genialt. Så ja, der er link til den nede i beskrivelsen, og som I alle sammen ved, hvis I bruger rabatkoden Kraus, så får I 3% rabat. Jeg bliver med at sige det her hver gang, men jeg siger det igen. 3% rabat, det er ikke meget, det ved jeg godt. Men det der er ved det, det er, at I sparer lidt penge, plus hver gang I bruger min rabatkode, så støtter I også mig direkte. Det er basically en,
ikke en gratis måde, fordi I skal jo bruge penge for at bruge rabatkoden, men det er en ekstra måde, I basically kan støtte mig på, uden at bruge nogen ekstra penge, hvis det giver mening. Så ja, hvis I handler den, husk at bruge rabatkoden Krause, vil det sætte utroligt stor pris på det. Men ja, skud til Nibble.com, som sagt, link ned i beskrivelsen. Ja, så vil I bare komme tilbage til videoen. Ups, glem det jeg sagde. Rabatkoden er Krause FIFA. Sorry, jeg havde ligget om det. Krause FIFA er rabatkoden, ikke Krause. Let's go. Okay, vi går med ham, og så tager vi her. Ja, vi har jo faktisk ingen, vi kan hverken tage. Jo, kan vi ikke tage en? Vi har ikke taget en fransk spiller endnu, men jeg vælger så ikke lige at bruge den på Tchouaméni. Måske lige voldsomt nok. Ja, det er lidt ligegyldigt, hvad vi tager her. Jeg tror, vi tager en. Ved du hvad, så tager vi sgu ham her Bardi her, fordi så udelukker vi ikke, fordi jeg gider ikke at tage Fofana. For det kunne faktisk, at vi kunne få en god en for Elfenbenskysten senere. Vi tager ham her fra Nordmakedonien. Og tror jeg, der tror jeg i hvert fald ikke, vi skal være bange for at få en god en derfra senere hen og her også igen. Vi lige skal tage ham her, og vi tager sgu bare Isak her, og det er bare det, vi gør. Han går faktisk fint op til netop, hvad hedder det, bare de der, så ja, det gør vi. Venstre ving, okay. Vi tager, oh my god, no way! No fucking way, så får vi Ronaldinho. Motherfucking prime Ronaldinho, vi er om det prime, right? 94, åh, vi kan ikke engang tage ham. Vi kan ikke engang tage ham. Hvor er det sygt, det er bare grænsen, det der. Det er simpelthen bare grænsen. Ja, hvad fanden kan vi ellers tage? Altså, skal vi virkelig bruge Hazard som Belgien? Det tror jeg, vi er nødt til at gøre. Enten Hazard tager vi, han ligger sådan set også op fint om med spillerne, kan man sige. Højre kanten, let's go. Og her, der tror jeg, vi lærer den gode gamle med igen. Vi tager bare ham her, Ito fra Japan, fordi så bruger vi ikke noget land på det. Okay, så er det, man ser. Utrolig tragisk ud, but we move. Vi tager keeperen på bænken, og den her gang får vi, og vi kan ikke engang tage Van der Sar, det er lidt noget pis. Vi får ikke noget, der linker op. Jo, vi får sgu da Mendy. Det gør vi sgu da. Why not, der er noget, vi får noget bedre fra Senegal anyways. Og så linker han fint op med Premier League forsvaret der. Okay, det er faktisk ikke så dumt det der. Det er ikke så dumt. Og igen her. Den der Davinson Sanchez der, den er så ikke dum. Den er virkelig, virkelig ikke dum. Det skal jo være ham, vi tager, right? Vi har ikke nogen fra Colombia. Jeg skulle lige til at sige, at vi har ikke nogen fra Colombia. Det var jeg sikker på, at vi ikke har taget. Det havde vi heldigvis ikke. Okay. Vi får selvfølgelig lidt lavere kæm. Vi kan da ikke bytte rundt for at ændre på det. Nej, men han er bedre end Joe Gomez i hvert fald. Er han ikke? Han er en lille smule bedre. Okay, fint nok. Vi går med det. Næste forsvarsspiller kunne være fint med en bak, der linkede op. Tomiyasu måske. Men så kan vi også bare af med Dani Alves. Altså, det kan vi heller ikke rigtigt. Hvad har vi? Nå, vi kan ikke engang tage Tomiyasu. Fuck, vi har... Oh my god, vi kan ikke engang tage Tomiyasu. Vi har taget en fra Japan, som jeg troede, vi bare sådan tog, fordi hey, nu er vi for en anden god fra Japan. Vi kan så tage Tomiyasu, okay. Vi kan vælge en Azpilicueta her måske. Men faktisk, Sergio Ramos er heller ikke helt dumt, hvis vi nu skal bruge Donnarumma, men ved du hvad, så tror jeg, vi vælger at gå med Azpilicueta alligevel. Gør vi ikke bare det? For at få lidt mere kæm herude. Vi kan altså bare skifte Daniel Alves ind i kampen, hvis det endelig er. Okay, det gør vi. Oh my god, og så får vi Messi her. Vi har ikke nogen fra Argentina, vel? Det har vi faktisk ikke engang. Vi kunne faktisk godt tage ham. Det tror jeg sgu næsten, vi gør. Nej, vi har allerede Spiricueta fra Spanien, så det kan vi ikke. Okay, vi tager Messi. Smækker ham her op. Han giver det samme kemi anyways i stedet for Ito. Og har få spillere tilbage, stadig ikke taget nogen fra det samme land endnu faktisk, det er ret imponerende. Vi kan tage ham her, Silva, så fortsætter vi med stadig ikke at tage nogen fra det samme land. Okay, 5 spillere nu ude på reserverne. Her der får vi en... har vi nogen fra Tyskland? Men har vi nogen fra Tyskland? Bro, vi har ikke nogen fra Tyskland endnu. What the fuck? Jeg har ikke engang tænkt over. Ja, men vi tager ham selvfølgelig bare, for han var vel næsten den eneste mulighed, vi havde der. Og nu får vi... vi får en dansker ind? Vi skal have en dansker ind, come on. Vi kan tage enten Joachim Mæle eller Thomas Delaney. Vi kunne faktisk godt, hvis vi tager Thomas Delaney, når han giver engang mere kemi. Jeg tænkte lige, han linkede op med vores La Liga-spillere, men Norman linker så også op med vores Premier League-spillere. Så det er lidt ligegyldigt. Vi tager sgu en god gammel Joachim Mæle. Let's go. Så får vi en dansk. Vi får danskere ind også. Så vi har hele Skandinavien. Vi har Sverige, Danmark og Norge også. Så det er ikke så dumt igen. Mohamed Salah er vel den oplagt at tage her. Ja, det gør vi. Og så har vi 2 endnu. Igen, vi kan næsten gå hele draft uden at tage en fra det samme land. Og det kan vi stadigvæk gøre. Ikke at der er så mange andre gode muligheder. Der er en Vlahovic fra Serbien, er ikke der fra? Jo, og der har vi ikke nogen fra. Så ham tager vi, fordi der er heller ikke noget bedre anyways. Det er faktisk lige slået mig. Har vi overhovedet en spiller fra Frankrig? Bro, vi har ikke en spiller fra Frankrig. Oh my god, det er faktisk lige nu, det slået mig. Det har jeg hele tiden troet, vi har haft. Det er sådan det eneste rigtig store land, vi ikke engang rigtig har en spiller for, right? Det kan vi ikke få noget her. Let's go! Vi kan også lade være. Okay. Mardes er vel det oplagte valg, for det første så har vi ikke engang nogen fra Algeriet, så det gør vi! Vi tager Riyad Mardes!
Og det er dernede her med, at det faktisk lykkes. Please sig, hvis jeg tager fejl. Jeg håber ikke, jeg kommer til at vælge to på det samme nu. Det ville være super akavet, hvis jeg kom til det ved en eller anden fejl. Det tror jeg altså ikke, jeg er. Jeg er ikke sikker på, at jeg har taget en fra forskellige lande hver eneste gang. Det er faktisk ret imponerende. Yes, jeg har lige taget kig på holdet, og jeg kan ikke lige umiddelbart se, hvordan jeg skulle kunne gøre det bedre end det her. Sådan rent kemimæssigt i hvert fald. Så alligevel får 89 rating og næsten 100 i holderne også. Det er faktisk ikke så dumt igen. Jeg tænker, det vi gør, når vi går ind i kampen, det er, at jeg skifter i hvert fald først og fremmest lige en Mohamed Salah ind på angriberpladsen, tænker jeg. Og så ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg ellers gør. Det kunne være, jeg kunne finde på at smide Martes ud på venstre kanten i stedet for Hazard. Og så måske en Joe Gomez ind på centerback eller noget i den stil. Det ser vi på. Men ja, om ikke andet, så tænker jeg, at vi skal ind og have spillet en kamp. Og mine damer og herrer, det hold, vi står overfor, det er det her hold. Oh my god, vildt nok. Team of the Year, Ronaldo op foran. Det det skal nok blive sjovt, det her. Ved du hvad, jeg tror faktisk, det jeg gør, samtidig med at jeg smider Salah op på angriberpladsen, smider Alves ind, tænker jeg godt sådan her, en Martes op i stedet for Hazard. Ja, lad os prøve det. Fuldt venstrebenet front trio. Det kan også noget. Det er godt at spille det der, faktisk. Hvem har vi ind foran? Der har vi en, jeg ved ikke, hvem det var, men han scorede til 1-0. Big up ham der, som er Raheem. Big up Raheem. Ej, det er godt lavet det der. Videre der til Dani Alves. Low dribbling. Ja tak. Tonatus, come on man. Vanvittig start det her. Det er godt spillet det der, min modstander. Ja. Det er godt. Det er eddermame godt lavet, min modstander. Hold nu kæft, det var vildt lavet det der. Okay. Hvad fanden foregik der? Han kunne lige bare danse igennem mit forsvar. What the fuck? Det var som om de første 10 minutter i kampen, der var min modstander sådan. Det var som om det var hans lillebror, der spillede. Så går der 10 minutter, så var han sådan lidt. Hey, storebror, er ved at få tæsk i FIFA. Kom lige ind og hjælp mig. Legit. Altså, fuck, han har kørt mig rundt lige siden jeg kom foran 2-0, mand. Okay, Jesus. Hold nu kæft, han har lige skruet tempoet op en gang, mand. Og det går der der Salah. Lægger den ind her til Martes. Der skal være kasse, Martes. Come on, man. We begging it. Begging it. Og det er godt spillet det der. Messi. Der skal være kasse her, Messi. Han rykker keeperen. Hvor det godt lavet. Jeg blev fuldstændig sat af, at han rykkede keeperen der, man. God damn. Der skulle jeg have været mere vågen. Godt spillet det her. Oj, vi har en helt fri bagerst, det skulle jeg set noget før. Og kan vi få den ind alligevel. Der kommer den til Dani Alves. Come on, man. Flytter den ind. Lækker basse. Og nu 4-2 til os. Og det er godt spillet det der. Riyad Mahrez, han når at komme først på bolden. Og han når at sparke den ind til 5-2. Min modstander pauser kampen. Jeg tror godt, vi alle sammen ved, hvad det betyder. Og jeg har aldrig følt et dab så meget i mit liv før. Fuck, det er lækkert det der, mand. Vi vinder 5-2 her. Let's go! Well, det er så her, jeg har et spørgsmål til alle jer derude, der plejer at se med på de her videoer her. Fordi normalt, når jeg spiller den her footdraft, når jeg laver footdraft challenge, så plejer jeg kun at spille en enkelt kamp. Man kan så sige, her på det seneste har det ikke været noget problem, at jeg kun spiller en enkelt kamp, fordi jeg har tabt alligevel, så kunne ikke rigtig spille mere end en enkelt kamp, men også bare sådan normalt førhen, når jeg rent faktisk gik videre på første runde, så plejer jeg bare at stoppe videoen der. Anyways, det gør jeg også i dag, og det gør jeg den årsag, at jeg simpelthen er utrolig presset på tid lige i dag, så derfor er jeg nødt til kun at spille en enkelt kamp. Derfor også, selvom jeg går videre her fra første runde, så kommer der ikke til at, jeg kommer ikke til at se mere fra draften her, desværre, men jeg vil gerne høre, er det faktisk noget, I gerne vil se fremover? Altså foretrækker I faktisk, og altså, synes I det er fint bare at se en enkelt kamp, og så er det det? Eller vil I faktisk gerne se hele draften, hvis jeg nu rent faktisk ender med at gå videre? Grunden til, at jeg normalt kun spiller én kamp, det er egentlig fordi, så kan jeg sådan mere fokusere på, at det er bare den kamp, der skal laves noget sjov ud af, og så
Ja, og igen, jeg har altid bare tabt den kamp anyway, så der er ikke været noget problem, men nu er jeg rent faktisk gået videre. Igen, jeg kommer ikke til at lave mere til draften i dag, men jeg vil gerne høre fremadrettet, fordi hvis I gerne vil se mig lave, altså eller fuldføre hele draften, om jeg så når til finalen eller whatever, så skal jeg selvfølgelig nok sørge for, næste gang jeg laver en draft, at jeg planlægger det sådan, at jeg rent faktisk kan spille videre, hvis jeg nu ender med at gå videre fra første runde. Så jeg lader mig høre, hvad I synes om det nede i kommentarfeltet. Jeg beklager virkelig meget, at det er sådan, det skal slutte lige den video her i dag, men der er ikke så meget at gøre ved det. Det er enten det, eller at I ikke får nogen video overhovedet, så ja. Men jeg så planlægger bedre fremadrettet, hvis I vil se. Lad mig høre, hvad I synes om det i hvert fald nede i kommentarfeltet, så må vi tage den. Derfra, men jeg med damer her, holdet ser jeg engang lige en gang til her. Og jeg er altså igen rimelig sikker på, at der ikke er nogen spillere fra samme land, right? I må sige til, hvis det er mig, der er fuldstændig blind, jeg kan slet ikke se det. Det ville være super akavet, hvis rent faktisk var en, men jeg kan slet ikke se det nogen steder. Så ja, ordentligt set, fuldstændig vanvittigt godt draft det her. Daniel Alves' kort der er insane, og så ja, fornøjelse at spille med. Men jeg med damer her, det var altså det for den her video her, den her food draft her. Det var en fornøjelse som altid, og dermed er der så lidt gerne at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses!